Jeg oplevede så allerede, inden jeg blev havnearbejder, mens jeg var kontorarbejder, men var ude og tælle ud i et skib, ude under de gamle kulkraner, hvor der var en mand lige ved siden af mig, altså lige så tæt på som min far. Vi havde faktisk lige byttet plads. Der blev ramt af en krog i hovedet og blev slået ihjel på stedet. Det var sådan lige, welcome to Esbjerg, ikke? Og det var på grund af, at vi arbejdede med torvværk. Torvværk, det strækker sig ligesom elastik, hvis du hiver i det. Og så var der et eller andet, der løsnede sig, og det gjorde det tit, og vi var klar over det, så det var bare med at være forberedt. Der var ingen, der tænkte videre til at sige, hvad kan vi gøre for at forbedre det? Men da han blev slået ihjel, da var der lige pludselig nogen, der tænkte på, nu skal vi have lavet op på det her, ikke? Og så lavede man en vejerkerne i det her torvværk. Vejer, det knækker mere, når det bliver revet over, ikke? Og så var det en miljøforbedring.